Abuela får den fineste dekoration nogensinde. Sej, ikke? Tryk på knappen. Og lad det sne. Og det bedste af det hele. Ingen af de små dier så skal ud og skovle den. Den skal bare opbevares sikkert. Vi har fundet sovepladserne! Er det der stewardessen? Bestil en tranebærjuice til mig. Drenge, det er til bagagen. Vi har ikke bagage med. Georgie bruger vores. Strandferie. Harley, man har jo kun brug for badebukser. Man må ikke være deroppe. Julemanden ved, når I sover. Han ved, når I vågne. Og han ved, når I irriterer hele turistklassen på et fly. Vi har været slemme i år, så det er for sent nu. Vi plejer at ryge på den sorte liste ved faste lavnstid. Julemanden er mega gammel. Han er heldig, hvis han nu skal tage bukser på, før han sætter sig i kanen. De sidste par dage her er det eneste, han vil kunne huske. Louis, vi fik en ny chance. Vi er tilbage i gaveræset. Vi må ud herfra, før hans nisse ser os. Eller far ser jer. I bliver straffet. Ud med jer. Undskyld, herre. Vær ikke bekymret. Jeg bruger bare din venstre skulder som stige. Han laver sjov. Drop det. Undskyld. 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 Glædelig jul. Eller den højtid, der betyder noget for dig og familien. Der er plads. Undskyld, frøken. Den der skal tjekkes ind. Det kan jeg ikke. Jeg har indtjekket 4 tasker med legetøj. Og han er til et ganske særligt, endnu ikke besluttet mindre bemidlet barn. Og må ikke beskadiges. Jeg ligger ham bare under sædet. Han ser større ud, end han er. Perlet. Kan du lide pærer? Jeg elsker dem. Og æbler, blommer, ferskner, meloner, kirsebær, blåbær. Og ved du hvad? Gå bare videre med dine ting. Jeg skriver en liste til os, okay? Okay. Se flere sjove videoer som denne på vores YouTube-kanal og i Disney Channel-appen.